Sejr eller blot uafgjort mod OB ville sikre Champions League til Fortuna Hjørring lørdag eftermiddag. Og derfor var der meget på spil for nordjyderne, der kom til Odense og leverede en god figur. Ja, og det samme kan man sige om hjemmeholdet. Efter en stille åbning sker det her. Et hjørnespark fra Signe Hovesen går direkte i mål, og så var OB advaret. Men på trods af nordjysk overtag, så skulle man kigge langt efter åbne målchancer, men det betyder ingenting, når man slår til i de afgørende situationer. Her er det Sofie Junge, som stiger til værs og Fortuna Hjørring foran 2-0. En stor mulighed for at løbe føringen kom her, men OB-keeperen Sara Jacobsen er på sin plads og griber rigtig flot ind. 2-0 ved halvleg, men Fortuna er presset fortsatte. Og her skal det da også nævnes, at trods det pres, så kæmpede OB som løver mod et hold, der havde et gear ekstra. Tiffany Weimer her tæt på at komme frem til bolden, og det samme gælder for OB's nier. Ja, det var ikke en kamp uden muligheder. Omvendt så var man heller ikke ved at gå til af bare chancer. Her er 12 minutter før tid og et frispark, som i første omgang ikke går ind, men Janni Arndt gør det sidste, og 3-0 til Fortuna Hjørring. Og den føring blev her øget ved Line S. Jensen, mens OB's største mulighed ikke blev omsat til mål, og med en 4-0-sejr, så er Fortuna klar til Champions League via en sikret andenplads.